Hej og velkommen til den her video. Den her video bliver sådan en vlog. Og det bliver i dag, i morgen, i overmorgen og i overmorgen. Så 4 dage. Fordi vi er også fri på mandag. Så ja. I dag så skal jeg spille okay? Ja. Så ja, det kommer tiden til at gå med. Eller måske ringer vi til nogen. Ja, i hvert fald så bliver det en rigtig spændende video. Og jeg håber, I vil se den helt slut. Og like og subscribe. Det vil nemlig gøre mig rigtig glad. Men I skal jo selvfølgelig ikke, hvis I ikke har lyst. Det vil bare hjælpe mig virkelig meget. Så ja. Jeg tænker bare, at vi springer over til, hvor jeg sad i bussen. Der var rimelig klemt i bussen, så der fik jeg ikke lige filmet noget, men jeg smutter hen nu. Okay, hun er lige her. Hej. Og ja, vi skal lige om lidt have aftensmad. Så ja. Og jeg tror, vi vender tilbage, når vi højst sandsynligt skal se Prinsesse Sofia. Med masser af snacks. Ja. Vi kommer til at se det til sådan klokken 1 om aftenen. Ja, det gør vi. Vi kommer til at se alle sæsonerne. Ja. Jeg tror kun der er 2. Men okay. Ja. Så ser vi 2 sæsoner. Vi ses. Vi ses. Hej. Okay, så vi er lige på tur med Dagmars hund. Det er den her. Jeg kan lige give jer nogle clips. Når du har hoppet op, så får du godbid, okay? Okay. Her. Så du hopper op. Hop. Her, Nelly. Ja. Op. Hop. Hop. Okay, så nu ser vi Total Drama Island. Jo, det er det, der hedder. Og vi har lige spist is, og vi får kød. Så er det, vi hygger bare. Men vi kan godt være længere op. Ja. Så vi kan se Prinsesse Sofia. Klokken er 9:33 næste dag. Og Dagmar, hun tager hjem, fordi hun skulle et eller andet vigtigt noget. Så ja. Og nu er vi alene. Men bare roligt. Der skal ske noget. Der skal ske noget i aften, fordi jeg skal til fødselsdag. Så er det ligesom, ja, klar, ikke? Så ja. Så jeg ved ikke helt, hvad dagen skal gå med. Jeg tænkte lidt på at lave ler. Men vi har bare ikke noget ler. Så det er sådan lidt. Jeg kunne bare godt tænke mig at være sådan en. Jeg kunne bare godt tænke mig at lave ler. Ja. Eller kage. Nå, i hvert fald så skal vi have fået dagen til at gå med noget. Jeg tænker, at jeg vil tage noget tøj på og spise noget morgenmad. Så ja, så skal vi ikke bare lige springe derover til, hvor jeg er i gang med at spise morgenmad. Hej, jeg nåede ikke lige at spise morgenmad, fordi så var klokken sådan lidt for meget, for mange synes jeg, sådan, til at spise morgenmad, men vi har lige spist frokost, så ja. Og jeg tænker ikke, at jeg skal lave så meget, altså sådan, fordi jeg leder lidt efter sådan en lærblok, fordi jeg tror, at vi har et udskuret sådan en lærblok, fordi at vi lavede sådan nogle, du ved, kalenderlysholdere til jul. Så kunne det være, at vi havde lidt ekstra lær til over, så det vil jeg se. Og hvis jeg ikke finder den, så springer jeg nok bare frem til der, hvor jeg skal gøre mig klar til min venindes fødselsdagsfest. Så det her er mit outfit, hvis I lige kan fornemme det lidt. Og
Og vi skal afsted om lidt 2 minutter, så ja, vi ses. Okay, så det er næste dag, og det er dag, der er på larmen. Så ja, der er kommet en gæst. Det er jo sådan, at det er jo nogen af mine forældres, min venindes far, venner, så min far og mor kender dem ikke. Men ja, jeg kan lige vise jer, hvordan der er billedet op. Så det ser sådan her ud, og wow. Okay, så der er så er det meget mere. Jeg vil vende tilbage, når at gæsterne er gået. Whoops. Yeah. Okay, så jeg har fået en ny yndling, og det er det her. Ja, den skal jeg ikke prøve. Hvis I kommer på sushi-restaurant. Hej, det er en ny dag, og I skal lige høre noget virkelig dumt. Jeg skulle sådan ned i kælderen, for det der, hvor jeg er værelse. Så jeg skulle løbe ned ad trappen. Jeg løb ned ad trappen. Og så glider jeg så på nogle af de sidste trin. Og så slår jeg så baghovedet. Jeg kan smage det ømt. Ned i sneen. Ned i trappen. Det er sneen. Ja. Og nu tror jeg lidt, at jeg har hjernerystelse. Så ja. Og man må ikke kigge så meget på skærmen, fordi så hele tiden langsommere. Så derfor så var det bare et hurtigt klip, jeg ville give jer. Så ja, jeg håber, I nyder den her video. Så ja, jeg håber, I vil like og subscribe. Det vil nemlig gøre mig rigtig glad.